slags aftale mellem arbejderne og firmaet. Ja. Godt. I snakker. Der kommer op 500. Den begynder. Men vi skal kun resumere af TV-klippen. Det handler jo om arbejdet på bryggeriet i, hvad er det, Hasbro? Harbo, var det. Ja. Jeg synes det er også på skærmen. Ja. Og det har været vant til at kunne snuppe en øl af bunden, mens det arbejder hele tiden. Og nu har det begrænset af fabrikken nede i Carlsberg, var med 3 øl. Det var ikke Carlsberg, det er Pilsner? Ja, men de snakker om 2 firmaer. Vi snakker om nogle firmaer, det er ikke kun. Det så på en tidspunkt af Carlsberg. Men de måtte drikke 6 øl? Ja, og det er også gratis. Jo, det er gratis, men 6 øl, jeg ville blive fuld af tu. Men jeg har grinet, da jeg hørte, at det er en helt anden kultur. Hvad? Det er en helt anden kultur. Jeg arbejder på bryggeri. Nå, men det er også fordi, hvor jeg kommer fra, men man kan ikke bare drikke ud på gaderne og sådan. Det er ikke så mange steder, man kan drikke. Nej, men du kan have en pose over. Ja. Men skal vi snakke om klippet? Men da journalist spurgte en af arbejderne, hvordan kan du passe dit arbejde, når du drikker så meget? 6 øl. Du har 6 øl i blodet. Og han sagde, det vil jeg ikke svare på. Jo. Og så, undskyld, desværre. Ja, og så gik de med. Og det var, de ville lære sådan, at de måtte drikke øl kun i pausen og i kantina, ikke ved maskinerne. Ja, netop. Og arbejderne var meget fred over det. Jo, kan du huske den fyr, der hun spurgte... Er det ikke farligt? Nej, det var en anden, som... En anden bryggeriarbejder. Som spurgte, hvorfor det var så nødvendigt at drikke øl på arbejde. Han, det handler om frihed. Ja, det handler ikke om øl, det handler om frihed. Ja. Det var... Ja. Og så har det været en anden, som har sagt, at det har været en gammel tradition på bryggeriet. Så har det altid været, og så skal det også være i fremtiden. Ja, det er en gammel tradition. Og han mente også, at hvis det havde ikke så svært med arbejde, mens det havde alkohol i blodet, så ville det jo være helt okay. Så, men det kan jo ikke køre bil eller noget, hvis det drikker. Og det er hver dag. Ja. Det må være svært. Men det er interessant, fordi hvis det er noget, du har fået fra din læge, og det er slags medicin, og så vil det stå på, man skal ikke køre bil, og man skal også ikke bruge store maskiner, som er farlige. Jo. Det er det samme på Island. Men jeg har aldrig sat det på min kone. Men jeg er lidt chokeret, at det er ikke, at de har sænket deres ølforbrug. Det er, fordi jeg aldrig har hørt, at fordi jeg tror, de fleste steder i USA, man kan ikke drikke i pausen, og man kan ikke drikke på frokosttid. Hvis det er en arbejdsdag, så kan man ikke drikke. Nej, man kan ikke drikke på arbejde. Men så det ikke begrænses deres ølforbrug. De har bare skubbet det til en anden tidspunkt. Så selvfølgelig... Jo, det er begrænset. Carlsberg. Det har begrænset. Carlsbergs arbejde, det kan kun have 3 øl på dagen. Så tidligere det var mere? Ja, det kunne snuppe lige så meget, som det ville. Jamen, så kan ejeren ikke tjene noget penge, hvis de bare... Jo, han tjener det nok. Ren slaraffen. Det har ikke noget med det at gøre. Men da journalisten spurgte, er det ikke farligt at arbejde med store maskiner, når du har så meget øl i blodet, og så siger arbejder, at hvis man kan klare det, så er det okay.
Jo. Men han har også sagt jo, men hvis du man kan forklare det. Jo, netop. Det var også lidt sjovt med den assistent, den der ølassistent. Jamen, hvorfor hedder det assistent arbejder for fjernsynet? Ja, han var... Så det var en... Så for bare den dag, det var ølassistent. Ja, han kunne prøve at drikke 6 øl og se, hvor den har vild bil. Jeg tager i bil. Så det var næsten... Og det er så meget, fordi jeg tror... 0,6 promille, det er meget. Ja, det er meget. Det er alt for meget. Man må ikke køre. Hvordan de kan klare det efter arbejde? Men han har haft... Hvad det kommer 6? Hvor meget har han haft? 0,6. 0,6. Okay, og Island er 0,5, som man kan have. Men er det 0... Men jeg kan ikke, hvor meget det skal være her. Men er det ikke 0... Skal det ikke være, hvis det er mere end 0,08? Er det ikke rigtigt? Så er det ulovligt at køre? Det må være i USA. Ja, fordi hvis du drikker en øl, så men, er det mere. Men 0 kommer... Vi kan også bare smide 0 ud, men det kommer 6. Det er meget, det er næsten 1%. Er det ikke? Ja, det er lidt mere end 0,5% jo. Ja. Det er lidt mere end 0,5%. Ja, 0,5 promille det er ikke 1%. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Men så Harbour har en bedre overenskomst med arbejderne og firmaer end Carlsberg har. Hvad har? De har en bedre aftale med firmaet med hensyn til øl end Carlsberg, fordi de får 2 liter. De får 2 liter. Nej, 3 liter hver dag. Og så Carlsberg... Det var 6 øl og 2 liter. Men en flaske er halv liter, er det ikke rigtigt? Ja, det er den her. De drak lidt mindre flasker. Det er en tredjedel liter. Ja, som den her. Ølflaske. Ikke den. Ja. Den her har liter med. Det er en tredjedel liter. Men det kan godt være, at firmaet er bange, at hvis man ikke kan få øl på arbejde, så er man ikke interesseret at arbejde på en bryggeri. Ja, måske. Det kan ikke være kedeligt arbejde. Men det kunne være også sjovt, hvis politiet kom og fangede alle fulde mennesker